Her har vi så en porter. En til. Og en til. Møgna. Og det her, det er så vores telt, hvor vi skal sove i nat. Og vi har vores guide, der ikke fatter os alle meget. Han fatter ikke noget. Men han snakker nemlig engelsk. Kom så, jeg bare mestre kart på over der. Si, si. Klaro, klaro, klaro. Det her, det er så lidt natur her fra fra vores telt. Og vi har jo fået udsigtspunktet, som virkelig er smukt og sejt. Man går hernede og kigger lidt, så kan man se herudover. Ej, hvor flot. Og det var alt for nu. Jeg håber, I får et lille indtryk af, hvordan det er at være i Peru. Møgne her.